Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. I dag skal vi have en god gammeldags nederdels lynlåsstudie i. Vi har så travlt med usynlige lynlåser, effektlynlåser, alt muligt. Men den gode gamle 4 mm kjole lynlås, den skal vi også kunne håndtere. Så nu viser jeg på en prøve her, hvordan man kan sy den i, så den bliver flot. Jeg har fået syet min bagsøm op til min markering på mit mønster, hvor lynlåsen skal gå til. Og jeg har sørget for, at jeg har en lidt længere lynlås. Hvis der nu stod, at det skulle være en 15 cm lynlås, så vil jeg tage en 18 cm lynlås. Nu vil jeg rive min søm fra min sammensyning og hele vejen op. Så jeg får mulighed for at presse min søm helt flad og glat. Så jeg starter her, hvor jeg har sluttet min sammensyning. Jeg slår mit automatiske hæft fra, for jeg vil ikke have hæftet en rig søm. Og jeg stiller stinglængden helt op på 5 mm. Og så starter jeg lige her, hvor min bagsøm stopper, og syr med en centimeters sømmerum hele vejen op. Uden at bruge mit afklip, løfter jeg trykfoden og trækker ud, så jeg har en lidt lang tråd inden, for det her er en rig tråd, jeg skal pille ud igen. Så suser jeg lige op forbi strygejernet og presser min sømme fra hinanden. Så har jeg presset min søm, og nu skal vi have placeret lynlåsen. Og der bruger jeg Wonder Tape for at få lynlåsen sat fast. Og så sætter jeg Wonder Tape på begge sider af lynlåsen. Wonder Tape er dobbeltklæbende tape, som jeg kan placere her helt ude i kanten af lynlåsen. Behøver ikke at køre helt op, fordi jeg har bevidst valgt en lidt for lang lynlås. Sådan her. Og så tager jeg papiret af i begge sider på en gang. Sådan der. Og så skal jeg have rullet min lynlås på. Jeg tager lige og laver en markering, så jeg kan se, hvor det er, min samling den er. Der skal bunden af lynlåsen være. Og så ruller jeg lynlåsen på, så tænderne ligger lige hen over sammensyningen. Så tænderne følger sammensyningen. Sådan her. Og bevidst er lynlåsen for lang, fordi så skal jeg ikke slås med mine skyder. Jeg lader mine skyder sidde og rode heroppe, så når jeg skal sy, så har jeg et fladt stykke at sy her henover. Så nu skal vi have lavet en fin stikning rundt. Jeg skifter til min lynlåstrykfod. Og jeg sætter stinglængden tilbage til 2,5. Og jeg vil gerne have hæft igen. Jeg har også monteret en super universal nål. Det er den nål, der er helt sort. Jeg tror godt, I kan fornemme det. Den er god, når jeg skal sy herned igennem tapen, som er lidt klistret. Og så vælger jeg min bredde, jeg vil have. Det her følger jeg nogenlunde en trykfodsbredde. Hele vejen rundt om lynlåsen. Og jeg kan koncentrere mig om at lave en pæn stikning. Lynlåsen skal jeg ikke styre, den sidder fast her nedenunder. Her kan jeg se mit første store stink, det vil sige, så det er her, jeg skal ned og vende. Og så holder jeg med nålen nede. Og så tæller jeg, hvor mange sting jeg har hen til sammensyningen. 1, 2, 3.
der ramte jeg lige præcis midten af sammensyningen. Så skal jeg have tre sting igen. Et. To. Og tre. Holder man nålen nede. Og så kører vi op igen. Helt op til kanten af stoffet her. Sådan der, så kom vi imod. Så har vi nu en helt fin slis her. Og så skal vi have risømmen pillet op. Så trækker jeg i ritråden her. Og ser om jeg kan få være heldig at få den med hele vejen ned. Så kom den her. Og så skal vi lige have alle ritrådene væk. Sådan. Så har vi en fin slis. Der er ikke noget, der ligger over hinanden eller gaber. Og lynlåsen. Den ligger helt perfekt med tænderne lige i midten af slisen. Og når vi nu skal sy linning på, så sørger vi selvfølgelig for at få skyderne nedenunder her, og så syr linningen på her. Så på den måde kan vi lave en flot, lukket lynlås med en helt almindelig kjolelynlås. God fornøjelse.